Komposition. Vi har prøvet at plotte de her overskrifter fra filmen, som vi selv har lavet, ind i nogle af punkterne på berettermodellen. Man kan ligesom sige, at det starter sådan, ja, lidt lavt, og så kommer der noget point of no return med det her Paris. Og så bliver spændingen ligesom større og større, konfliktoptrapningen bliver større og større, fordi at de ligesom er mere og mere uenige om, hvad de gerne vil. April og Frank, de aftaler så at flytte til Paris, men så da han bliver forfremmet på sit arbejde, så genovervejer han ligesom den her situation og bliver mere og mere usikker på det. Og han konfronterer sig også April med det. Da April ovenikøbet fortæller, at hun er gravid, så bliver der sådan positiv, eller sådan deres sådan hen ad vejen fine independens lidt udfordret, fordi at de nu vil to helt forskellige ting, og de er helt forskellige steder på en eller anden måde, samtidig med, at de stadig er et parforhold. Frank han mener, at et nyt liv i Paris vil være sådan umuligt, og det giver altså April en følelse af, at Frank han sådan tager afstand fra hende, og tager den her frihed fra hende. Det her med, at hun ligesom skulle ned i job, og hun skulle ligesom også i gang igen. Så ja, det er altså her, hvor den her interdependens spiller ind. Man bliver altså meget afhængig af hinanden, og det er de nu også helt genetisk igen, fordi at hun ligesom er blevet gravid. Så ja, det falder ligesom til jorden, da han får den her forfremmelse, og så konflikten ligesom eskalerer. Og så kommer der ligesom mange ting oven i det på samme tid, med både hendes graviditet og deres skænderier og deres 2 andre børn, og hans nye job. Så der bliver ligesom rigtig mange ting, som kommer ind under klimaksområdet, og det hele ender jo så med, at hun udfører den her hjemmeabort og dør til sidst. Det vil altså sige, at mistro og illoyalitet og sådan aggressiv adfærd kommer til at fylde meget mere i deres forhold, end sådan den her positive interdependens. Altså det her med, hvor at man ligesom får et parforhold til at køre på skinner, og man er enige om tingene. Altså så de her råb og skrig og skænderier og psykisk vold, har vi også skrevet, er en stor del af det her, som ligesom bryder den her positive interdependens. Yes. For at tale lidt om vendepunkterne i filmen, så har vi et vendepunkt der, hvor April hun foreslår at flytte til Paris med familien for at opstarte et nyt liv. Men da Frank så han får den her forfremmelses, eller et tilbud om at få en forfremmelse, så sker der et andet vendepunkt, hvor de så bliver, eller hvor han sådan på en måde bliver tvunget til at blive hjemme, eller tvinger sig selv til at blive hjemme for at tjene penge. Et andet vendepunkt er, hvor April hun så fortæller, at hun er blevet gravid. Og så til sidst, hvor hun får den her abort. Klimakset, det sker der ved det store skænderi til sidst, hvor det så ender ud af, at April hun får den her abort. Og det er så fordi, at hun indser, at hun ikke kan komme væk fra det her spidsborgerliv, som hun gerne vil ud af. Og så ender det altså med, at hun får den her abort. Ja, så vil jeg gerne sige noget om fortællerforhold. Og til det vil jeg ligesom gerne sige, at på grund af de her flashbacks, som vi har for eksempel helt i starten, hvor vi ser Franks minde af, at de har været i teater sammen. Og da vi også har nogle flashbacks fra April, da hun ligesom mindes om, da de først mødtes og først var kommet sammen, om hvor godt de havde det sammen, så ved vi, at de ligesom har adgang til begge deres indre. Så på den måde kan man ligesom sige, at fortællerforholdet, fordi det ligesom forholder sig og bliver fortalt igennem flere personers bevidsthed, at den ligesom multiperspektiv. Og et skiftende indre synsvinkel på de forskellige karakterer, hvilket ligesom gør, at vi kan fornemme deres følelser samtidig. Og så i forhold til, hvem sympatien ligger hos, så har vi ret meget sympati for April, fordi vi ligesom ser, hvor sød Frank plejede at være. Og noget af det første, vi ser, det er den her kæmpe skænderi, hvor han er ret voldelig imod hende. Og på den måde bliver der ligesom kreeret en ret sympati, sådan et sympatisk rum for April, da vi ligesom på en måde føler, at hun er offer over for den her ændring, som vi ved, at Frank har foretaget sig, og som vi også finder ud af senere, kan foretage sig mange gange. For eksempel så er han mega meget ved på den her Paris-drøm, men så får han sin forfremmelse og ombestemmer sig i sidste øjeblik. Så på den måde har vi ret meget medlidenhed for April. Hej, jeg vil gerne snakke lidt om personerne i Revolutionary Road. Først og fremmest så har vi jo de her 2 centrale
hovedpersoner, Frank og April Wheeler, som er et ægtepar i USA i 1950'erne. Først og fremmest så har vi jo hende her April, som i starten virker egentlig meget håbefuld og ambitiøs. Hun er skuespiller, dog bliver hun kaldt lidt en skuffende skuespiller, men hun har altså de her drømme om at være noget, men vi ser hurtigt, at hun egentlig er ret utilfreds med hendes virkelighed. Det her med, at hun måske er tvunget lidt ind i den her husmorrolle, der bliver hjemme med børnene, selvom hun egentlig længtes efter noget mere. Vi ser også hurtigt lidt nogle problemer med hende og hendes mand Frank, som egentlig i starten virker meget charmerende Frank, men hurtigt viser sig at være ret arrogant og manipulerende. Det fører altså også til, at de har en del skænderier, som også bliver ret voldsomme, fordi han er ret voldsom i hans måde at agere på. Vi ser ham slå væggen ved siden af hende og råbe af hende og kalde hende alt muligt som sick, og sådan meget, meget grove skænderier, de har. Men det er ligesom om hun godt lidt ved, hun er altså ret reflekteret over hende og Franks forhold, men hun er ret hurtig til at putte skylden over på hende selv, sige undskyld først, og bare sådan prøve at lægge det lidt ned. Og vi ser også til deres allersidste skænderi, der accepterer hun simpelthen bare, at det er sådan han er, det er sådan deres forhold er, og hun ikke kan komme ud af det, og hun ikke kan opnå den her frihed, som hun tænker, hun kan opnå. Hun får nemlig den her idé i starten af filmen om at flytte til Paris og genopleve deres romantiske forhold, som de plejede at have, da de havde mange drømme. Men planen falder altså fra hinanden, da han bliver tilbudt flere penge og vælger spidsborgerlivet frem for hende. Tilvælger altså penge om de her materielle goder frem for hans kone og hendes frihed. Og det kan vi godt se på hende, at hun skifter helt i hendes demeanor og bliver nærmest fysisløs, og hun indser altså, at hun ikke kan komme ud af det her, mister altså det her håb, som egentlig var koblet til at rejse til Paris, der ligesom var symbolet på den her frihed og nye start. Og de finder begge to noget bekræftelse i nogle andre i forhold til nogle affærer. April med nabomanden og Frank med en sekretær for hans arbejde, som hedder Marine, som er meget naiv og bare gerne vil have den her sådan opmærksomhed for Frank, som han jo godt kan lide, som han lidt mangler for hans kone. Så vi ser ligesom det i forhold til deres forhold. Og så har vi også nogle andre bipersoner, som for eksempel Helen Givens og hendes mand og de to nabopar, der bor ved siden af, der ligesom er lidt symbolet på den her meget stereotypiske ligesom idé om, hvad sådan samfundsnormerne, hvor April måske mere kan se som et symbol eller en karakter af tiden, som ligesom repræsenterer de mange kvinders situation i 1950'erne, der ligesom er fanget i den her husmorrolle, men måske gerne vil have muligheden for ligesom at realisere sig selv og komme ud og have de her drømme, hvor de er mere sådan stereotypiske, gerne vil have det, som det er. Og vi ser også nabokonen begynde at græde, da hun finder ud af ideen om, at de skal flytte til Paris, fordi det er så ude af hendes norm. Ja, og så har vi prøvet at sætte de her personer ind i Actan-modellen, hvor vi siger, at April er subjektet, som ligesom driver ønsket om forandring og det her frie liv og meningsfulde liv i Paris. Det vil så være objektet, hvor vi så sagde, at afsenderen kunne være Aprils utilfredshed med hendes liv, men det kan også godt være Frank, der ligesom kan vælge, om de skal til Paris eller ej, da det jo er ham, der bestemmer, siden at det er ham, der har fået forfremmelsen, og uden ham ville de ikke kunne rejse til Paris, så derfor ville han måske blive afsenderen, hvor modtageren så ville være April og Franks forhold, fordi det er jo ligesom det, der kommer til at få glæde af at komme til Paris. Både April, men også Frank og deres forhold, vi ser jo,
hvor genforelskede de bliver, da de finder ud af ideen om Paris, og hvordan det lige så stille bliver mindre og mindre, jo mindre Frank ligesom vil til Paris. Vi ser ligesom deres forhold dale mere og mere, jo længere væk de kommer fra Paris. Og så har vi nogle hjælpere, som jeg vil sige var Frank i starten, da han finder ud af ideen om Paris, fordi han ligesom kan hjælpe hende frem til det her mål, hvor modstanderne så ville være deres miljø og personerne rundt omkring dem. Hvis han ikke havde fået så meget modstand fra de her personer, så ville han måske have sagt ja til Paris med det samme, og så ville de have opnået det med det samme. Eller den her usikkerhed, der kommer fra alle personerne omkring dem og deres miljø og sådan. Så de vil så være modstanderne. Vi har også nogle forskellige symboler. Vi har visuelle metaforer, hvor for eksempel regn kan være et symbol på tristhed og sorg. Og så har vi også nogle symboler ved byen Paris, som de gerne vil rejse til. Hvor vi har et citat, hvor Frank han siger, "People are alive there, not here." Hvor han altså refererer til Paris som som frihed og som en form for det rigtige liv. Og som noget, han længes efter, eller de begge to har længes efter. Han siger også, "It's the only place worth living." Altså Paris er det eneste sted, der er værd at leve. Og den mulighed, de har, hvor til han kan give et ny start på deres liv, og faktisk være det, der redder deres forhold. Og så for at sige noget om musikken som symbol, er der en del sådan gammel jazz, ret kærligt. Man kunne sige, at filmen er en melodrama, hvilket betyder musik og film, og der er virkelig meget musik i filmen. Der er meget sådan underliggende stemning i mange af scenerne. For eksempel, da Frank overvejer at blive at the firm, så er der sådan noget meget sådan overvejende og sådan mystisk musik. Og det bliver vist, der sådan i hjem, er der meget hoppende og let musik. Så den her musik, den er med til ligesom at beskrive deres indre synsvinkel, som vi nemlig har adgang til gennem fortællerforholdet igennem hele filmen. Og så i forhold til, at det er sat i den tid, det er sat i, så passer meget musikken også meget godt til, i forhold til, at der er mange stryger. Meget af det er meget stemningsopbyggende, ofte meget melankolsk, og der er meget skiftende stemning fra munter til trist, vild og aggressiv, ligesom deres følelser og deres forhold også er meget skiftende. For eksempel også imens April og Shep danser sammen, er det meget fortryllende, hypnotiserende og romantisk, og på en måde opdagende. Og det er ligesom til at understrege den her følelse af, at det ligner, at Shep er ved at blive forelsket i hende. Så på den måde har de ligesom brugt musik som et ret stort virkemiddel igennem hele filmen. Der er nogle forskellige temaer i filmen, og vi er kommet frem til, at de vigtigste nu er brud på normer, nogle ægteskabsproblemer, kvinders psykologi, og så selvfølgelig den helt store eksistentialisme. Så er der også noget man versus woman, noget feminisme. For eksempel April, hun vil gerne starte på arbejde. Og så er der selvfølgelig samfundet versus eller mod frihed. Og så i forhold til fortolkning og de der eksistentialistiske pointer, har vi noget om det med at være spidsborger. Og vi ser i høj grad, at Frank er spidsborger. Han følger meget strømmen, og han følger sin fars fodspor, selvom det ikke er ligesom det, vi ved, han ønsker for sig selv helt inderst inde. Det afspejles både for eksempel i klip, hvor han går på toget for at komme på arbejde, hvor han går sammen med den her kæmpe flok af mænd, som ligner ham præcist. Og det viser ligesom, hvordan han bare gør, som alle andre gør. Og og for eksempel også, så det ser man både fysisk i klip, men også i handlingen, for eksempel da han vælger forfremmelsen frem for Paris. Det viser ligesom gennem handlingen og plottet, at han vælger de trygge rammer, han vælger at blive inden for komfortzonen og inden for det traditionelle, i stedet for at gøre det, som hans hjerte rent faktisk gerne vil. Og på den måde bevæger han sig som en spidsborger i samfundet. Han har 2 børn, han bor ude i the suburbs, og han har en kone. Han er meget optaget af sin egen materielle interesser og tryghed, og det er han jo, da han vælger den her forfremmelse. I stedet for ham og hans kones drøm. Og han følger ligesom normerne og bryder sig ikke om det usædvanlige eller intellektuelle.
Ja, og det kan man sige, altså hvis han har taget til Paris, og det havde været meget usædvanligt at ligesom bruge den her tid på at udforske sig selv, og hvad han selv gerne vil. Så det beviser også bare, at han er en stor spidsborger.